Og take two. Hvad der skal ske her? Tyk om blandt. Jeg forsøger godt med underdrogen, men det lykkes ikke godt med et nyt reb her. Og så 20 kettlebell swings. Ja. Fem. Det kan være der. Jo, lad os bare se det. Jeg talte ikke lige. Ja, det var igen. Okay, altså performer jeg.